Det her, det er et sving. Alt skiløb går ud på at få den her ligning til at gå op. Centrifugalkraften plus tyngdekraften plus centripedalkraften ganget med løberens hastighed i anden skal modsvares af indoverlæning plus hofteknæk plus fodrul ganget med løberens masse naturligvis i anden. Det forstod du godt, ikke? Nej, selvfølgelig gjorde du da ikke det. Det er jo fuldstændig åndssvagt. Det er nonsens. Alligevel er det sådan, langt de fleste af os ønsker at blive undervist. Teoretisk, dødkedeligt og gennem ørerne. Don't open your knees inside. Relax yourself. Relaxing. Sådan her er skiundervisning for det meste. Læreren forklarer, hvad eleven skal gøre, giver instruktioner, forklarer teori, viser det så, og eleverne skal så gøre det samme. Det er ikke altid, det er det bedste resultat, man opnår på den måde. Jeg vil godt tilbyde en langt mere effektiv og meget mere behagelig måde. Er du okay, Luke? Yes, yes, sorry. Og lære det på. Det er ikke en måde, jeg har opfundet. Det er gammel zen-buddhisme. Dine fødder kan sagtens finde ud af at stå på ski, hvis du bare lader dem gøre det i fred. Det handler om at lade være med at give ordre til fødderne, og i stedet for koncentrere sig om, hvad de rent faktisk laver. En hjælp til det kan være at tegne på dem. Inddel din fodsål i nogle forskellige zoner, og næste gang du er ude at stå på ski, så prøv at lægge mærke til, hvor du har vægten. Læg mærke til, hvordan den flytter sig fra zone til zone. Og minuset på hælen, det er der, fordi du må aldrig have al vægten alene på hælen. Lad os gå ud og prøve. Verdens bedste øvelse. Kør lige ned ad bjerget, rul op på kanterne, lav et perfekt skåret carvingsving, indtil du står stille. Mentalt er der to måder, du kan gøre det på. Du kan enten få stemmen i baghovedet til at råbe hold skæret, hold skæret, hold skæret, hold skæret, hold skæret, hold skæret, hold skæret. Det er dødssygt. En bedre måde. Koncentrer dig om den tegning, du lavede under dine fodsåler. Og så prøv at se, om du kan mærke præcis, i hvilket af felterne du har vægten. Og nu er det, at det bliver fuldstændig religiøst. For i første omgang er det helt uvæsentligt, i hvilken et af felterne du har vægten. Men hvis bare du kan koncentrere dig og mærke, hvor vægten ligger, så vil du lynhurtigt og helt automatisk komme til at stå korrekt. Og det uden at vide, hvad korrekt er. Det lyder åndssvagt, men det virker. En gang til. Lige ned ad bjerget. Speed. Face your brains, not your knees. Listen to your skis. Notice where you have the weight. Come on now, it's not too late. Is it here or is it there? Is it there? Is it there? You'll be skiing everywhere. Where? Fix your brains, not your knees. Listen to your skis. Fix your brains, not your knees. Listen to your skis. Jeg tror lige, jeg stopper her, mens du henter papir og blyant. For jeg vil godt lige sige noget, som er meget vigtigt. Så vigtigt, at du bør skrive det ned. Bare afsted. Hent papir og blyant. Okay, har du fået det? Skriv. Dine fødder er meget bedre til at stå på ski, end din hjerne nogensinde bliver. Skal du have det igen? Dine fødder er bedre til at stå på ski,
end din hjerne nogensinde bliver. Det er jo fuldstændig åndssvagt, at mange mennesker rent faktisk bruger deres hoved og tænker meget mere, når de er på skiferie, end når de er på arbejde. Fik du ikke skrevet det ned, så bliver du nødt til at se genudsendelsen, for det her, det er vigtigt. Det er vigtigt. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Teori kan være interessant at snakke om, men det er ikke måden, man bliver en bedre skiløber. Man lærer ikke at stå på ski ved at kende teorien. Mit bedste råd er, at der findes kun én korrekt måde at svinge på ski, og det er iført et smil. Teknik kan være interessant at snakke om, men det kan aldrig være målet at løbe perfekt på ski. Der er kun én måde, og det er glad på ski.